I den her video kommer jeg til at vise jer, hvordan vores notifikationer fungerer. I har et lille ikon, en klokke, heroppe ved siden af jeres konfigurationer og oversigter. Den trykker I på. På tandhjulet kan I sætte op, hvad det er, I gerne vil notificeres omkring. Om I vil have en notifikation på de aktiviteter, hvor I er ansvarlige, på de tilbud, hvor I er ansvarlige, ordre, I er ansvarlige, supportsager, organisationer osv. Jeg har bare slået det hele til her og trykket gennem. Så går vi tilbage. Det jeg gør nu, det er, at jeg fra en anden bruger i systemet lige går ind og opdaterer en aktivitet, som jeg er ansvarlig for. Jeg opdaterer lige en ordre, eller en tilbud, pipeline, jeg er ansvarlig for. Her. Og så opdaterer jeg også en organisation, som jeg er ansvarlig for. Derefter kan vi lige om lidt se notifikationerne i systemet. Og vi vil få vist, hvordan det hele hænger sammen. Går jeg lige videre her. Og nu kan I se, der er dukket et total op her. Der er altså 2 opdateringer. Her kan jeg se, at Signe, hun har opdateret organisationen Sjølund. Hvis jeg gerne vil se lidt mere om den organisation, kan jeg trykke på fold ud her. Jeg kan se, hvem der er ansvarlig, om det er et emne osv. Jeg kan også se, at Signe har opdateret en pipeline. Her kan jeg se en lille smule mere om den, hvis jeg folder ud her. Her kan jeg se datoen, jeg kan se pipeline-niveauet, jeg kan se den ansvarlige, jeg kan se nummeret. Så der er lidt forskelligt at hente. Her er der en anden organisation, der er blevet opdateret, aktiviteter osv. I kan se datoen her, hvornår det er sket, og her vil det også stå ved siden af, hvor lang tid siden det er. Så kan man markere alle som læst her, og man kan også få lov til at se flere notifikationer her. Det er sådan, det fungerer. God fornøjelse.